Hej, mit navn er Signe, og jeg er redaktør på Dansk IT's online platform for medlemmer, Dit Akademi. På det næste halvandet minut, så vil jeg kort gennemgå nogle af alle de forskellige tilbud og medlemsfordele, som du kan finde på Dit Akademi som medlem af Dansk IT. Det første, vi skal kigge på, det er vores Meet and Inspire arrangementer. Vi afholder ca. 80 faglige medlemsarrangementer om året, som er ganske gratis, når du er medlem af Dansk IT. Arrangementerne kan have karakter af både fysiske arrangementer rundt om i landet, eller her i vores medlemshus i København. Og der er også tale om webinarer, hvor vi online i en times tid dykker ned i et emne, og du kan logge på derfra, hvor du er. Emnerne for Meet and Inspire er drevet af, hvad vi ser af ønsker fra vores medlemmer, og her har du også mulighed for at række ud til os, hvis der er noget særligt, som er top of mind hos dig eller i din organisation. Når vi afvikler webinar, så skaber vi også en optagelse af det, og det kan man finde i vores videotek, hvor man gennem keywordsene her i toppen kan filtrere ned i alt det videoindhold, vi har liggende. Der er som sagt både optagelser fra webinarer, men også fra konferencer og fra andre små sessioner, vi laver i årets løb. Videoteket er altså et rigtig godt sted at orientere sig og bruge som inspiration, hvis man gerne vil blive klog inden for et givet emne. Udover indhold, vi selv producerer, så har vi også partnerskaber med 2 e-learning-platforme. Den ene platform er Skillsoft, som er en international platform, og den anden er GoLearn, som er en dansk-baseret platform. Skillsoft-platformen er som sagt international, og her foregår undervisning på engelsk. Vi har adgang til det, man kalder Technology and Development-indholdet, det vil sige omkring 3.000 e-learning-kurser inden for teknologi, programmering, infrastruktur, operations, databehandling osv. Skillsoft har en masse forskellige emner, man kan dykke ned i på forskellige måder. Man kan tage kurser, man kan følge nogle journeys, hvor man starter med ikke at vide noget til at blive ekspert, og man kan lege med de forskellige elementer i nogle online labs. Udover Skillsoft har man gennem sit medlemskab hos Dansk IT også adgang til GoLearn. GoLearn har de lidt blødere, vil nogen måske sige, emner i deres e-learning portfolio, hvor at man kan snakke mere om performance og trivsel, om ledelse. Men der ligger også en del omkring, hvordan man optimerer sin markedsføring, bliver god til Office, prøver kræfter med IT-sikkerhed og lærer, hvordan man arbejder med AI og ChatGPT. Udover e-learningen og de forskellige arrangementer, så har man også som medlem hos Dansk IT adgang til en masse forskellige værktøjer. Værktøjerne her er gratis at tage og kan give en pejling på, jamen, hvor gode er vi egentlig inden for f.eks. IT-sikkerhed, som Hackerstop-værktøjet kigger på, eller digital modenhed, som siger noget om, jamen, hvor digitale er vi, hvor digitale vil vi gerne være, og hvordan kan vi komme derhen. Derudover producerer vi en række forskellige artikler, som man kan læse og blive klogere på. Og her er det altså også muligt at filtrere sig igennem og finde ud af, jamen, hvad er det, der rører sig inde på et givet område. Det var en ultrakort introduktion til nogle af de ting, du kan finde her på platformen Dit Akademi. Jeg håber, at jeg har inspireret dig til at vide mere, og at vi ses på platformen. Tak for nu.